Det er Christian Borgstrøm. Det er i dag den 29. september 2024. Og tilbage her i maj måned i år, 24, der var Bill Gates i Danmark, og han havde et møde med Novo Nordisk Fonden. Og Wellcome Trust og Bill Gates Foundation går sammen om at øge fremskridt og lighed inden for global sundhed. Og det er det her med, at klimaændringer, som er menneskeskabte, bidrager til, at vi så også vil se flere sygdomme, som for eksempel covid-19. Og jeg har her highlightet klimaforandringer og smitsomme sygdomme. Og det kommer igen her på Danmarks Radios side, nyhedsside. Bill Gates og Novo Nordisk indgår milliardsamarbejde. Jeg er meget spændt. Der skal sættes fokus på klimaforandringer og de problemer og sygdomme, som følger med. Bill Gates, som jo er med i denne her øvre elite, han er en af verdens rigeste mennesker og har nu købt sig indflydelse i hele sundhedsbranchen mere eller mindre. Og er selvudnævnt ekspert på alverdens sygdomme. Det her, det handler ikke om en sygdom. Det her, det handler om kontrol. At når du har så mange penge og så meget magt, så handler det om at kontrollere menneskeheden. Og det er det, man gør gennem de her 17 verdensmål for bæredygtig udvikling. Sustainable Development Goals på engelsk. Og der har man de her 17 verdensmål, og nummer 3, det er sundhed og trivsel, og hvor at det så selvfølgelig blandt andet også går ud på, at man skal vaccinere befolkningen for at kontrollere den. Og alt sammen, det kommer blandt andet også ud af de her klimaforandringer, der sker i den her verden. Og de her klimaforandringer, det er det, de siger, det er ikke naturlige klimaforandringer, men det er menneskeskabte klimaforandringer. Så vi så jo tilbage i 2021, at EU de lavede det her med et certifikat, så når man skulle ud og rejse, og det er også sikkert et af målene, det er, at vi skal have et passport eller et certifikat for de vacciner, som man har fået, så man er up to date med sin vaccination. Den kørte ind til juni 2023. Og der ophørte den så. Jeg ved ikke, om Novo Nordisk ønsker at kontrollere verdens befolkning. Det tror jeg ikke, de gør. Men de har i hvert fald fået en henvendelse fra Bill Gates, som er repræsentant for World Economic Forum og for WHO, og så også United Nations eller FN. Jeg tror, at Novo Nordisk, de ved det godt for mennesker. De har nogle gode produkter, som gør, at folk med sygdomme lever et langt bedre liv, end hvis de ikke havde adgang til Novo Nordisk produkter.
Men Novo Nordisk, det er jo også en produktionsvirksomhed, så de laver jo medicin, præparater, og herunder så også insulin. Insulin, som bliver brugt måned efter måned af en stor del af befolkningen, som lever med diabetes. Og her, det er Novo Nordisk Fonden, hvor man kan søge om midler til forskning. Global Science Summit Program 2024. Det er fra maj 24. Og her der kan man så som institutioner og forskningsprojekter, der kan man så søge om midler til, altså penge, til sin forskning. Og det er inden for de her forskellige områder, blandt andet igen klimaændringer og sygdomme. Og hernede der står så, hvem der kan søge. Det er jo ikke hvem som helst, der kan søge. Alle virksomheder, de skal jo godkendes først, før man kan få de her midler her. Kigger man på World Economic Forums hjemmeside, under det der hedder strategiske intelligence, og har global health i centrum, så har vi klimaændringer herude. Og alle dem her i den her cirkel her, der er herude, det er noget med de her forbindelser til den globale sundhed. Novo Nordisk har også samarbejde her med Københavns Universitet, under det der de kalder NIVI. Og så har de også ENVAC. ENVAC, som skal bygge bro mellem forskning og videnskab og udvikling, og optimere vaccinekandidaterne, set med i samarbejde med produktion, og hvor at NIVI, det er til at revolutionere vaccineudviklingen i Danmark, og der har man så det her samarbejde med Københavns Universitet. Og endelig så har Novo Nordisk jo her for nylig været i medierne med deres præparat, der hedder Wegovy. Jeg ved ikke helt, hvordan man udtaler det. Men hvor man vil, hvor at Novo Nordisk har kørt en kampagne for at få overvægt og fedme ind under en sygdom. Og jeg ved ikke lige helt hvorfor, men jeg kunne forestille mig, at det har noget at gøre med, at så er man lettere adgang til de penge, som patienterne får med støtte fra staten af. Og i et land som USA, der kan det måske være helt op til 75% af befolkningen, som har en eller anden form for overvægt. I EU er det omkring 50%. Så det her det er et kæmpe marked, så hvis man kan sygeliggøre en stor del af befolkningen, så de kan få adgang til et præparat og også få statsstøtte, så vil det her give en god indtægt
meget god indtægt for Novo Nordisk. Og som jeg har forstået det her præparat her, så er det noget med, at man, når man starter med at tage det, så skal man blive ved med at tage det. Man kan ikke bare, det er ikke ligesom penicillin. Man tager det i en periode på 10 til 14 dage, og så stopper man. Det her præparat her, det fortsætter man med at tage. Så det vil være et kæmpe, kæmpe marked, hvis man kan få fedme ind under en sygdom, så folk de kan sige, jamen jeg er overvægtig, så jeg er syg, så jeg skal have noget medicin. Fint, siger lægen. Så du skal have det her præparat her, og det skal du tage, jeg ved ikke, måske resten af ens liv, jeg ved det ikke. Og det vil give Novo Nordisk, ligesom insulin, en kæmpe indtægt måned efter måned, år efter år. Men det er, at klimaændringer, som bliver promoveret nærmest hver dag i nyhederne og i massemedierne, så er der en storm, der rammer den amerikanske kyst. Så er der noget is på Grønland, som er smeltet, og så har det regnet meget i Esbjerg, og den kører hele tiden. Man kan næsten ikke gå igennem en dag, uden at man på en eller anden måde hører om klimaændringer. Og i denne her informationstidsalder, vi lever i, jamen så går der ikke lang tid fra, at der sker et eller andet et sted ude i verden, Florida, Honduras, hvor ved jeg, til at vi hører om det her i Danmark. Og man er på pletten lige med det samme. Og når det så er bundet op på sundhed også, så vil vi se flere sygdomme. Og derfor så skal vi have de her vaccinationer, de her vaccinationsprogrammer. Og gennem de her vaccinationsprogrammer, der kan man så kontrollere befolkningen. Blandt andet som rejsefrihed, som man også skrev om det her på EU's side. At det vil gøre det lettere ved landegrænser og lufthavne at kontrollere, om man har adgang til at komme ind i det her land her. Det vil sikkert også være sådan, at hvis du som dansker er i Italien, jamen, hvilke rettigheder har du som dansker i Italien? Kan du sige nej til at modtage en vaccine, hvis du er i Italien? Det kan måske blive svært. Det kan være svært at kende sine rettigheder, hvis man er så også uden for EU. Der kan det være endnu sværere. Det her det vil have konsekvenser for vores rejsefrihed på et eller andet tidspunkt ude i fremtiden. Det her det handler om kontrol. Det handler ikke om klimaændringer. Det handler ikke om sygdomme. Det handler om kontrol. Tak herfra.